Det I ser her, det er en af verdens dyreste og mest eksklusive festivaler i verden, og jeg har besluttet mig for at tage alene afsted i år. På grund af, at ingen af mine venner vil brænde. Abos er dyr en festival. Hvis du ikke ved, hvad for en festival det er, jeg snakker om, så kan du få et lille indblik i, hvordan den ser ud her. Jeg skal selvfølgelig til Tomorrowland med den bus, især lige om bag ved mig. Turen skulle vare cirka 16 timer, så vi er altså noget af en bustur foran os. Men jeg glæder mig som lille barn. Klokken er lige nu cirka 1:30 om natten, og vi er lige landet i Tyskland. Og skal til at shoppe her i Bordershoppen, som vi ser her bag ved mig. Vi skal shoppe lidt alkohol ind, fordi at alkohol på Tomorrowland, det er voldsomt dyrt. Så nu gør vi os lige et kup og går herind alle sammen fra bussen. Hvad jeg ikke vidste på daværende tidspunkt var, at alkohol altså ikke er specielt dyrt inde på Tomorrowland. Så jeg endte med at købe to rammer, som var vældig dumme gale, så at sige. Lige efter Bordershoppen var langt de fleste mennesker i partyhumør. Hvorimod jeg var begyndt at blive ret træt. Så jeg tog min øreploks i, og så prøvede jeg at lægge mig til at sove. Det gik ikke specielt godt. Vi er netop lige ankommet til Holland i den her fine bus, som I ser bag ved mig. De første par timer af turen gik med Technofest op på anden salen i hvert fald. Der var en DJ, der stod nedenunder og styrede festen med en kæmpe DJ-pult. Indtil klokken var 12 i går aftes, tog vi en færge fra Rødby til Gedser og tog direkte i Bordershoppen derefter for at købe alkohol. Nu har vi lige et kort morgenmadstop, og så kører vi videre mod Belgien, hvor vi har cirka 4 timers kørsel foran os. Så ankom jeg endelig til Dreamville, som I ser her omme bag ved mig. Det er simpelthen hovedindgangen ind til campingpladsen. Klokken er lige nu 8:30 om morgenen, og pladsen er kun lige åbnet for cirka en halv time siden. Så der er ikke så mange mennesker endnu, gudskelov. Så jeg skulle gerne kunne få lov at finde en plads derinde. Okay, det er vist rimelig tydeligt, at jeg ikke er en af de første her, som jeg troede, at ja, en halv time, du ved, hvor mange mennesker kan der lige være. Men jeg tror, jeg har talt lidt langt over 1000 mennesker nu, og det vælter altså stadig ind. Jeg har nu endelig fundet på plads. Det tog en lille smule tid, eftersom der var lidt flere mennesker, end jeg lige havde regnet med. Men vi har fundet et godt spot, tror jeg. Jeg håber ikke, der er alt for meget larm, så vi kan få lidt søvn. Men det finder vi jo først ud af i aften. Lige om lidt, så skal vi til The Gathering, og det glæder jeg mig vanvittig meget til. Jeg har allerede mødt en dansk fyr hernede, som jeg faktisk også er i camp med, så det bliver bare mega fedt. Jeg glæder mig virkelig meget. Venner. Klokken den har ramt 10, og det er altså dagen derpå. I går aftes var jeg til The Gathering, og det var altså noget vildere, end jeg havde først forventet. Jeg var hjemme cirka klokken 2:30 i nat, så jeg kan godt mærke, at jeg er en lille smule træt, men vi skal huske lov op og have morgenmad nu. Så lidt senere, så skal vi ind og se åbningen af Main Stage, og det glæder jeg mig virkelig meget til. Man kan godt fornemme, at resten af festivalen også er stået op. Der er mylder af mennesker, og folk er allerede begyndt at trække deres anlæg ud og spille høj musik allerede her fra morgenstunden af. Vi blev vækket med et orkester, som simpelthen kom ind og spillede, og nu kommer de forbi mig igen.
I kan se, så havde de en hel masse skøn energi, som de delte klædeligt ud af. Man kunne ikke lade være med at smile, da man stod der og kiggede på dem dans forbi en. Jeg vil sige, det var en skøn måde at vågne op på. Så fik jeg mig noget morgenmad. Det var virkelig, virkelig lækkert. Nu skal jeg tilbage til campen, og så rammer vi mainstage her om en lille times tid. Jeg har lige været inde ved hovedscenen i cirka 2-3 timer, og det er et kæmpe stort sted. Der er plads til hele 100.000 mennesker. Lige om bag mig, der kan I se en hel masse stande, og det er altså madboder. Nu skal jeg så bare finde ud af, hvad jeg kunne tænke mig her til aftensmad. Jeg fik mig en smash burger til aftensmad. Den var ikke synderligt god eller synderligt mættende, så jeg skal muligvis have et eller andet til aftensmad senere igen. Nu er jeg på vej hen til en, der hedder Erik Krutz, som skulle holde sådan nogle hologramshows. Måske har I set det her på TikTok før. Det fungerer på den måde, at der er en laserprojektor oppe i loftet, som skulle lave sådan nogle helt vilde hologrammer ud i den her indendørs scene. Så det glæder jeg mig vildt meget til at se. Erik Krutz var en kæmpe succes. Jeg fatter simpelthen ikke, hvordan han laver de her hologrammer. Det er fantastisk. Nu skal jeg også Dimitri Vegas og Like Mike sammen med nogle kammerater, og så skal vi feste der, indtil festivalen lukker kl. 1 i nat. Sikke en dag og sikke en aften. Både Erik Prytz og Dimitri Vegas og Like Mike var fantastiske. Lige nu der er klokken 1:30 om natten, og inden jeg når hjem til min camp, så er klokken sikkert over 2. Det tager cirka 40 minutter herfra, hvor jeg er, og går tilbage til campen. Så når jeg nu endelig kommer tilbage, kan jeg godt forestille mig, at jeg er godt smadret. Derfor vil jeg også sige godnat herfra. Vi ses igen i morgen. Godmorgen venner. Det er i dag vores sidste dag inde på festivalen. Hvilket vil sige, at jeg skal hjem med bussen klokken 3 i nat. Det kan jeg slet ikke overskue. Men vi skal jo hjem på en eller anden måde. I nat har jeg simpelthen frosset, så I tror det er løgn. Så jeg har været nødt til at trække i den her trøje, som I kan se her. Og holde min sovepose helt tæt til mig for at kunne holde varmen. Her lidt senere i dag, så skal vi ind og høre Martin Garrix. Det er blandt andet en af grundene til at komme her på Tomorrowland. Det var for at se ham lukke på mainstage selve Tomorrowland. Det bliver så vildt. Inden da, så skal du lige have mig noget morgenmad, og børste nogle tænder, og nok også have mig et bad. Jeg kommer ind på festivalsområdet igen og skal hen til en scene, der hedder The Library og se Paris Hilton. Jeg vidste faktisk ikke, at hun var DJ, men det er hun tilsyneladende, så lad os se, hvad hun kan. På det her tidspunkt var det ikke gået for mig, at Paris Hilton først spiller i aften.
derfor indtil da, så tager vi rundt på festivalen og lytter til en hel masse god musik. Ligesom jeg troede, det ville holde tørt hele aften, så begyndte det at vælte ned med regn. Men det skal naturligvis ikke holde os tilbage for at holde en fest. Kæft, jeg føler mig dum lige nu. Jeg har simpelthen kun taget den her lille tynde skjort på, fordi jeg tænkte, om vejret det holder da tør, fordi det har det gjort de andre par dage. Nej, det har besluttet sig for at regne, jeg tror resten af aften. Så nu er jeg på vej hjem til campen igen, for enden tror jeg, og så ind på festival site igen. Det er altså en tur på 40 minutter hver vej. Jeg ligner muligvis et kæmpe fjols, men jeg er det mindste tør lige nu. Fik mig en tør hoodie på, og så en lille bæltetaske til min telefon, så den kan holde sig tør under koncerten. Nu skal jeg ind og høre Martin Garrix, og det kan ikke gå stærkt nok. Now, please welcome Martin Garrix. Shit, et vildt show. Jeg kan næsten ikke tro det. Det var et syn af en anden verden. Jeg har aldrig nogensinde oplevet noget lignende. Det var så vildt at se på. Og det var altså afslutningen på selve Tomorrowland. Nu skal jeg snart ud og have bussen. Inden da, så skal jeg lige have et varmt bad og pakke mine ting. Jeg har nu fået pakket min taske og min kuffert i mit telt og skal op og have en lille smule natmad, så jeg kan få lidt mere energi. Jeg skal holde mig vågen godt og vel halvanden time nu. Bussen kører altså først klokken 3, så nu går jeg på forår. Et eller andet næring. Der er nogen, der har mere energi end mig, på trods af klokken næsten er 2:30 om natten. Jeg nåede det lige på et hængende hår. Der er kun 2-3 minutter før bussen kører, og den kører sharp. Nu skal jeg så bare ind i bussen, og så de næste 16 timer skal jeg forhåbentlig bare slappe af. Og så, det håber jeg. Vi ses i København.
Jeg er netop lige landet i København igen efter 16 timers bustur. Heldigvis fik jeg sovet cirka 7 timer, så det føles ikke som om busturen var lige så lang, som den egentlig var. Nu skal jeg hjem og pakke ud, og så skal jeg slappe af, inden jeg skal på arbejde igen i morgen. Tusind tak, fordi I havde lyst til at se med hele vejen til enden. Vi ses igen i min næste video. Kan I have det godt indtil da.